Goddag sammen og velkommen til. Vi er lige på vej ned til lidt træning nu. Jeg er ikke helt sikker på, hvad det her bliver for en video nu, om det kommer til at blive en informational videos. Eller bare bliver en normal vlog. Jeg har ikke sådan super meget planlagt i dag til en vlog. Så det kan godt være, at det bare bliver mig, der filmer min træning, og så mig, der snakker over det. Måske snakker om et emne. Måske bliver det en Q&A. No one knows. Jeg er i hvert fald noget at træne noget brystskulder, noget triceps. Det kan også være, at jeg hurtigt siger, snakker om programmet. Det kan også være, at jeg skal lave en video. Endnu en video på programmet, jeg ved ikke. Vi ser på det til den tid. Vi er på vej ned til det center, der ligger tættest på der, hvor Sonny bor. Det ligger i et område, der hedder Hjertet, som ligger rigtig tæt på der, hvor Sonny bor. Det er et meget lille center. Sådan i rigtig, rigtig spot. Det er egentlig fint nok. Der er der, som man kan bruge. 2-3 squat racks. Der er nogle 2 dødløft platforme. En stationary bænk. Håndvægt op til 40 kilo, tror jeg. Så sikkert det, jeg skal bruge. Så det er egentlig helt fint. Gå lige og lytter til, ikke lige nu, fordi så vil jeg gøre mig selv, men gå lige og lytter til noget Beer Pong and Bentleys Post Malone's nye album, det der kommer ud den 27. april. Indtil videre, in my opinion i hvert fald, det er det års album. Det er fandme godt. Det er vildt, det er alle sammen banger. Selv interlyden er fucking banger. Det er sindssygt. Kæmpe fan. Jeg synes, det er måske en lille smule bedre end Stony. Selvom jeg synes, Stony har flere sange, der er endnu mere banger-ish. Kan du sige det på en måde? Jeg ved ikke. Jeg skal i hvert fald til træning. Jeg skal have en energidrik og et Hey! Ja, okay. Hyggeligt. Men ja, vi skal i hvert fald til træning. Jeg skal have en energidrik og en noget fra bæren. God dag og velkommen til. Jeg er over hos Sonny lige nu, og jeg har ikke en mikrofon med, så den eneste, du må ikke få noget half decent lyd på, det er, hvis jeg bruger min mikrofon på mit kamera. Så hvis sådan er lidt smule anderledes, så er det derfor. Det jeg tænkte, vi skulle snakke om lige den her del af videoen, der kommer noget træning senere også. Der tænker jeg bare at snakke om træning og nogle tips til noget rygtræning der, så jeg leder til det. Men det jeg tænker lige, at vi skal snakke om, det er i mit program, der er nogle sæt af 8-10 reps. Og også for eksempel i dag, der er der close grip for 7 reps, ofte sådan lidt smule højere reps, men der vil normalt vil være i et styrkeprogram. Og det der er egentlig en meget simpel forklaring på, det er, at i den lange ende vil størrelse, altså musklens størrelse og muskelhypertrofi, også have carryover til din styrke. I har måske hørt udtrykket størrelse er lige med styrke, eller styrke er lige med størrelse, for de hænger meget godt sammen. Så hvis musklen er stor, så er den ofte også stærk. Og hvis musklen er stærk, så er den ofte også stor. Det behøver at være, men det hænger rigtig, rigtig godt sammen. Så hvis der er nogen, der har tænkt over, hvorfor der har nogle sæt, hvor I skal køre nogle høje reps, så er det derfor. Ikke at jeg ikke regner med, at I måske kører noget andet sted, som enklere en dumbbell press eller noget andet, nogle dips eller noget. Men musklens størrelse har også noget med at gøre, hvor stærk den er. Så hvis I nogensinde skulle lave jeres eget program, ha' det i hovedet. Kør nogle sæt med lidt højere reps, så I også får noget muskelhypertrofi ind. Det hjælper rigtig, rigtig meget længe. Så jeg håber, I har nyt videoen til videre, og så håber, I vil nyde resten af videoen, og glæder til stykket senere i videoen.
Det vil jeg fandme. Det er lige en transition fra en, en skydedør direkte til, til centerets omklædningsrum. Jeg er kongen af transitions. Ej, kan man lige sige, jeg tror snakke. Jeg kender det der med, når man ikke helt sikker på, om man skal have en pelstrøg på. Eller bare tage t-shirt under sin jakke. I dag var en af de dage, hvor jeg skulle have haft en t-shirt og ikke en hættetrøg på. Vi skal træne ryg, vi skal starte med noget dødløft. Jeg er ikke helt sikker på, hvad jeg skal lave nu. Jeg tror, jeg laver nogle weighted pull-ups i dag, ikke bare bodyweight. Bender rows. Eller sådan noget pendlay rows eller seal rows. Det kan godt være, at gøre det i stedet for, da de faktisk har bænken til at gøre det her. Og så alt til videre til en masse frivægtsøvelser. Det er sådan, jeg bygger min ryg lige nu. Jeg kører noget Matt Jansen car-style rygtræning. Hvis I kender ham, Matt Jansen 8 hedder han vist på Instagram. Tjek ham ud. Kæmpe fan af den, han træner på. Tjek ham ud, han er. Fuck, det varmt. Så er vi tilbage. Og jeg synes, jeg tidligere tænkte, at vi skulle snakke lidt om træningen. Lad os bare gå hurtigt ind i det. Det, jeg ser her lige nu, det er 4 speed singles med 140 kilo. Kun med 2 minutters pause. Min lænd havde det ikke så godt, så jeg tænkte bare at køre noget lidt smule let arbejde. Så gik vi videre til 3x3 deficit beltless dødløft. 1x3 med 142,5, 1 med 145 og 147,5, som er det, jeg ser her. Både 145 og 147,5 var PR, for at have kørt 3x3 med 142,5, men jeg har aldrig fået mere end det for at få 3 reps på deficit beltless. Så det var en PR lige der. Lækkert. Så gik vi videre til nogle seal rows. Det lød lidt mærkeligt der. Undskyld mig. Det er en øvelse, jeg ikke kan lave alle steder, for eksempel når jeg er hjemme i Copenhagen, da vi ikke har en bænk. Det er faktisk løgn, vi har en bænk, men den står nede under, hvor vi ikke har nogen håndvægte, hvilket er lidt semi. Det regner med at gøre, det er nok prøve nogle kettlebell for at se, om det virker lige så godt. Det regner jeg ikke med, det gør, men vi må håbe. Ellers må jeg tage nogle mænd ned under eller andet. Lidt irriterende, men det er nok, når vi kan få til at virke. Zero synes jeg er en rigtig, rigtig god øvelse, fordi den tager alt swing og alt momentum ud af øvelsen. Som Alberto Nunez siger, hvis du vil snyde, så skal du virkelig prøve at snyde, for det er næsten umuligt. For eksempel den, nu kan I se, når jeg ligger der og kigger lige ned i selve bænken, så er min ryg helt flad, og ofte har man tendens, for eksempel, I kan se det, jeg gør her. Jeg får mit hoved længere ned. Jeg prøver sådan at trække det lidt ned. Vi er i en øvelse nu, vi laver pendlay rows nu. Men det gør jeg, man kan sige, i mit hoved for at snyde kroppen lidt, og for at snyde mig lidt til en halv rep eller en kvart rep, da kroppen lidt tænker på, eller man kan sige, det er lidt for kroppen er, ligesom man har fuldt for reppen. Det føles i hvert fald sådan. Det gør man faktisk ikke. Men når man ligger flat på en bænk, kan man ikke gøre det, fordi hvis man søger hovedet frem, så får man hovedet lige ned i bænken. Så laver jeg noget andet hypotrofi til ryg, der var nogle pulldowns, klubske, bright grip, lidt af det hele. Så er det incline, rear delt, flies. Jeg bruger 14 kilo her. Jeg svinger en lille smule, men det gør en grund, det er, at jeg har fundet af, at overload min bagskulder hjælper rigtig, rigtig meget. Så at svinge en lille smule med meget, meget høj, ikke meget, meget høj vægt, men højere vægt, end jeg måske ville gøre før, måske ville brugt 8 kilo, hjælper rigtig, rigtig meget på virkelig at stimulere musklen. Jeg giver videre sådan nogle cable rear delt flies fra overhovedet, man kan også gøre det under eller lige foran, men det gjorde jeg fra 15 til 20 reps, hvis jeg ikke husker helt forkert. Jeg synes, det er meget godt at supersætte noget, hvor man stimulerer den med en smule tungere vægt, eller en smule lavere reps, med noget, hvor det er en lille smule højere reps, det synes jeg, vi giver derinde. Rigtig godt dejlig pump, og så synes jeg, det stimulerer de to forskellige, sådan, ikke fordi der er flere, men der er flere muskelfiber. Jeg synes, det er rigtig, rigtig godt supersæt. Undskyld mig. Vi kan videre til noget, jeg er begyndt på i den her bulk. Det er tunge alternating bicep curls. Jeg gik fra at lave 3 sæt af 6 med 18 kilo, til at nu lave 3 sæt af 6 med 20 kilo. Og det, jeg normalt gør, det er, at jeg enten adder en rep på et af sættene, eller prøver at se, om jeg kan add et rep på alle sættene, indtil jeg lavede 3 sæt af 10. Det gør så, indtil jeg gjorde med 18 kilo, og det er det, jeg er i gang med at gøre, indtil jeg kan få 3 sæt af 10 med 20 kilo. Det har virkelig hjulpet på størrelsen af min biceps. Jeg synes, de begynder virkelig at vokse nu. Det har de, for at være helt ærlig, ikke rigtig gjort i lang tid. Jeg har måske lavet for lidt af for meget af det samme, fokuseret på lidt for meget på lavere vægte, rigtig, rigtig god kontraktion. Ikke fordi det ikke skal være der, men jeg har måske glemt at overload biceps med lidt tungere vægte. Måske giver vi videre til endnu en overloading øvelse, som jeg synes hjælper rigtig, rigtig godt til læg. Og det er Stanley Smith Machine Calf Raises med tung vægt.
men hvor man ikke er elevated. Så tung vægt, godt squeeze, god koncentration. Ja, håber vi når det. Yes. Så er vi hjemme efter en god træning. Jeg vil gerne have været sauna. Men jeg glemte lige, det var 1. maj i dag, så det var lukket lige en lille smule tidligere, så jeg kan ikke nå det. Det er okay, vi gør det i morgen. Det er ikke noget, jeg behøver, det er bare noget, der er rigtig rart. Lige at noget falde ned på efter en hård træning. Det her klip har ingen værdi, udover at jeg bare gerne vil lave den transition. Og med det klip, tror jeg faktisk, vi slutter vloggen for i dag. Jeg har så redigeret den hele, det her faktisk var det sidste klip, som jeg brugte for at redigere. Skal bare lige nogle kommentarer over træning, og så er det egentlig det. Jeg synes allerede, der har været en masse indhold, i hvert fald træning. Der får jeg forhåbentlig snakket om noget, der giver mening og giver lyst til at høre på. Så mange tak fordi I gør så med. Husk at give en like. Husk at subscribe, så gør Second to the Benz, oh.